Ja, vi står så her på Skovbo Efterskole, og det er den 2. februar. Og udenfor, så vejret, altså de siger, det bliver snestorm. Det sner i hvert fald rigtig meget og blæser, så jeg ved ikke, puha. Det er helt mere kulden herinde. Det er helt vildt. Nå, men ja, det er helt vildt, ja. Men ja, i dag vil vi gå rundt på skolen og filme en masse elever og lærere og høre, hvad de synes om Skovbo. Den er tilfredsstillende. Den er fin her. Kan du uddybe det? Man kan spise den. Så det gør jeg ikke meget, hvad der er lavet af. Maden er okay. Altså, Den er okay. den er okay. Den kunne være meget bedre, men den kunne også være meget, meget, meget dårlig. Så fik vi lige et glas vand. Hvad synes du om maden? Det smager helvede til. Okay. Det er så dejligt. Grøntsagerne er helt perfekte. Okay. Jeg synes, det er en rigtig godt mad, der er her, og vi får slet ikke god nok mad hjemme hos mig. Og jeg elsker bare alle de der grødretter med sådan nogle gamle rotter i og sådan noget, som vi får her. Den er super. Hvordan er den super? Ja, det er mad. Du tager det ind i munden og tykker på det. Jeg synes, den er okay de fleste dage, men jeg er ikke så glad for grødretter. Nej, det synes jeg også. Den er ikke skide god. Spiser mange nudler. Den er nogle gange lidt dårlig. Ja, nej, fint. Jeg elsker Jan Dunke. Han er... Nogle gange skal han skydes, andre gange så er det okay. Okay. Han er rigtig sød. Og han kan også godt være stram. Han er en dejlig dreng. Han er mega nice. Kærlighed til bilen. Hvad har du at sige, Esther? Jesper? Hvordan? Derude. Hvor gammel er det så? Fordi jeg tror, det er en god, jeg tror, det var en god efterskole, fordi at, den, altså jeg har hørt, at det var rigtig god for at være mulige folk. Så var det den. Det er sådan lidt specielt valg. Det er det er en meget lang historie, det er svært at gøre. Det lyder godt. Fordi jeg synes, det lyder som en god efterskole, som jeg kunne tænke mig at gå på. Det er Stine Storrs, der gik op for 2 år siden. Okay. Er det kun derfra? Ja, skal lige prøve det. Okay. Jeg synes, det kunne være fedt med lidt godt fællesskab. Så man kan sidde på kakao i spisesalen og blandt andet. Vi interviewer dig. Hvad synes du til det var, Thomas? Der er ikke nogen kommentarer. Okay. Tak for i dag.